放点，要不然没什么天气性。然后我想，后来周末出门，哦，我后来电话给小黄马上打下去。Inden jeg går på scenen, så skal jeg jo altid have sminke på. For ellers så kan du ikke kende mig. Så ligner jeg ikke Sanne Salomonsen. Så det gør jeg, inden jeg går på scenen. Okay. Hvem lytter du til? Af musik, der lytter jeg til mange forskellige. Jeg lytter til Aerosmith, og jeg lytter til Foo Fighters, og jeg lytter til Beatles og Rolling Stones, og jamen, jeg lytter til meget forskellig musik. Det er meget, jeg godt kan lide. Mm. Og meget, jeg bliver inspireret af. Men du og jeg, vi kan godt lide Aerosmith, ikke? Ja, det er det. Godt skat. Hvad giver dig, at du spiller musik? Det gør mig... At spille musik gør mig til et lykkeligt menneske. Det gør, at jeg hele mit liv har kunnet lave det, som jeg virkelig holder allermest af. At lave. Så jeg er bare dybt taknemmelig for, at jeg spiller musik. Det er det, der gør mig lykkelig. Har du et godt råd til unge musikere på vej frem? Altså unge musikere på vej frem nu. Altså for, det er jo kun fordi, at branchen den forandrer sig hele tiden. Så mine råd er måske lidt gammeldags. Men jeg tror på, at hvis man brænder for sin musik, så er man i gang med noget, der er rigtigt. Hvis man ikke føler den indre ild for sin musik, så er det sikkert det, man skal lave. Hvis det gør dig rigtig lykkelig, så er det rigtigt for dig. Og det er det, de unge skal forstå, at det er det, de skal mærke. De skal mærke, at de bliver lykkelige af at spille musik. Hvor lang har du spillet på festival? Altså, min karriere er jo lang, så jeg har nået at spille på alle de festivaler, der er herhjemme. Op til rigtig mange gange. Og det håber jeg, at jeg kan blive ved med. Jeg synes, det er sjovt at spille festivaler. Jeg er meget stolt af, at jeg er her på Vostok. Jeg synes, det er det fedeste navn til festivaler. Det synes jeg bare, det er. Så det er så fedt at være til jeres festival også. I aften. Fuld power! Fuld ild! High five, baby! Sådan. Fedt. Det var dejligt at spille.